optager vi noget skidt på Waycraft. Vi skal spille Highway. Ja, det må vi jo lige se. Men det er som sagt på Waycraft. Og det blev den. Og du er lige ved siden af mig igen. Vi optager nemlig lige før, men ja. Den. Vi skal ikke ind i midten bag dig. Nu må vi se, om vi kan få. Jeg fik et golden apple. Gjorde du? Er du med? De flækker hinanden. Nu skal jeg hen og have nogle kister. Nå, det er fordi, jeg skal gøre det her. Nej. Jeg dør. What? Er ham, der er en hacket? Er ham, der er en hacker? Gør. Ja, sponsorerer, jeg skal lige finde dig. Hvad kunne du godt bruge? Hvad? Ja. Jeg er spectator der. Der er en kiste lige bagved dig. Der er også en lige derhen. Og der er også en lige over de der flyvemaskiner. Ja, den der. Ja. Jamen, den er lige blevet taget af. Pas på, han kommer. Fuck. Havde du lidt liv? Mm. Vi er åbenbart ikke så gode til PvP. Ej. Ikke lige herinde. Vi tager SG6. Resize Land 2. Hvad? Resize Land 2, og du skal komme ind i SG6. SG6. Den der. Hvad vælger vi? Breeze Island 2. Ja. Den er mega god. Isen. Nej. Breeze Island på mange. Og det gør Breeze Island 2 også. Du skal bare starte med at følge efter mig, eller? Ja. Går vi ind på midten eller væk? Nej, vi går ud på skibet. Der er 3 kister eller sådan noget. En tier 20, mener jeg. Vi så godt en tier 1, den er bedre end tier 20. Så. What? Røg du også ud? Kan du så ikke lige gå ud? Jeg kan ikke gå ud. Jo, skal også gå ud. Ja. Og så SG35. Den kan vi ikke nå. SG... Hvad med... Jo, 35. SG7. SG7? Okay. Sig når der... Ja, der er Breeze Island, det er det samme. Vi stemmer på Breeze Island. Ja, Breeze Island, kom så. Nej, Breeze Island, kom så. Vote on Breeze Island. And I give stuff. Don't give a fuck. Hvad sker der, hvis du vinder den her? Yes. Wait out. Okay, vi teamer ham der MP. Okay. Og vi starter med at nakke ham. Gør vi? Ja. Gør vi? Nej. Vi er team med ham. Og så, og så nakker vi. Ja, og så nakker vi ham, hvis han får good gear. Så nakker vi ham for sygt. Nej, det er Poke Island. Nej, hvorfor fuck har han taget Poke Island? What? Vi står lige ved siden af Eller Poke... Hvorfor gør vi hele tiden det? Ind på midten eller ikke? Bagved dig. Okay. Nå. Han siger, at vi skal møde ham på midten, men det gider vi da ikke. Her. Er du med? Jeg er oppe i træerne. Og ja. Der er en kiste lige her et eller andet sted.
Det er heromme. Skal vi gå ud til 20? Nej, det er ikke her, den er. Tager jeg en af dem der her. Ja, hvis du tager den der, så tager jeg lavaen. Jeg tager dobbelt chest. Okay, men vi skal dele de ting, der er. Åh nej, der er en bagved os. Der er våben her. Ej! Her, pas på. Wow. Oh, what? Fuck. Don't give a fuck, han er OP. Too many people looking retard. Oh my god. Og nej, I kan også lige få IP'en til min server. Det er goalkeeper B. Der er 7 ind lige nu. Er der 7 inde? Ja. Skal vi så ikke gå ind på den? Jo, hvorfor ikke? Det kan være, der er en hel masse inde. Nej, drenge, okay. Nu kommer den der. Hvem kalder du for en pige? Måske en anden. What? Hvad? Okay. Flimmer det også for dig? Ikke mere. Lad det. Så skal der 5 PMP's. Manson han sagde, Paul, kunne jeg godt få K-owner eller admin, så får du owner på min server. Det kom Emil også til mig. Jason Game Club. Velkommen, Jason, eller... alle sig velkommen til ham. Okay, jeg kommer lige om lidt. Ikke hva'? På så YouTube. Fuck, han hacker ham der med Slayer. Han slog mig mens han spiser golden apples. Ja, hack. Prøv at se. Kom herhen. Kom herhen og se. Gå invisible. Gå invisible. Hvad? Prøv at se. Prøv lige noget. Prøv at lade være med at løbe efter ham. Jeg skal lige prøve noget. Men han hacker ikke. Han bruger i hvert fald ikke killer, hva'? Undskyld, jeg kom til at nakke farmen. Jamen, hvordan fuck kan til røre mig så meget, at jeg ikke overhovedet kan... Det ved jeg ikke. Jeg gider ikke lave team mere. Bare for ja, og så bare flik ham. Han skulle beholde det. Hans ammo, det er mit. Nej, han ikke. Hack. Hvad? Han hacker. Hvordan kan du sige det? Han har auto-tool, eller auto-armor. Har Han stod og slog dig, mens han tog armor på.
Jamen, hvad fuck gør vi så? Så skal han jo ikke være rank admin. Nå, men vi skal lige prøve at se, om han kan. Nej, der gjorde han det ikke. Han er færdig. Nej, jeg har også mistet min hjelm. Han stod sgu og flækket efter dig. Nej. Det er fordi, at du game mode, at han ikke kan flække dig. Prøv at se, jeg kan hurtigt ikke røre ham. Han hacker os lidt. Hvad? Hvordan får han så hurtigt subs? Hvem? Med nu har han 324. Hvad er det, han vil? Men han er team. Ja, nej. Skal vi ikke være, skal vi være outsiders, så sige ikke? Jeg er med. Okay. Er du med? Det er til hvad? Og flere kom. Ja. Jeg vil lige godt nu. To sek igen. Han skrev han flyede væk. Så. Undskyld dig så mig live. Hvad? Det er ikke til dig, det er bare til YouTube. Undskyld dig så mig live, men det er fordi min computer er lidt brugt. Haha. Han har kun de dårlige golden apples. Så tager du ham bare, jeg tager ham den ind. Jeg er godt nu. Høj, det var sgu noget lort. Det var jo også ved dig. Burde man ikke ryge tilbage af sharpne knockback 1000? Hvem gør ikke det? Jonas. Jonas Abrahamsen. Nu gør han. Han lige før, der gjorde han det ikke. Jamen, det er bare læk. Okay. Lol, jeg one-shottede ham der Cigar. Jonas og dem timer. Ja, det må de sgu også godt. Ja. Yeah. Kom så. Flæk dem. Okay. Nu beder de selv om det. Hvad har du lige gjort? Ikke noget? Sharpness hvad? Ikke noget. 52. Nu skal I fandme smage min stik. Lol, jeg dræbte ham. Mhm. Wow. Jeg har ham væk. Jeg var lige ved at dø. Jeg dræber bare ham igen. Ej! Taber, mand. Man går sgu da ikke bare sådan væk fra PvP. Flækker. Ja. Ja. Han har et nice skin, ham der, den der kylling der. Det er jo mit gamle skin. Ham der Sigurd Gokkel.
Google. Sigurd Google. Sigurd Gokke. Hvad så? Pizza. Bro, nigga. Ramte jeg dig? Jeg dør nu. Boom! Ej, så går du i game mode. Mig? Boom! To liv tilbage. Fedt! Ikke fedt. Fedt, mand. Spænd. Spæ. Hvor er det, jeg skal komme hen? Kanel. Når han har sin bøg. Hvad, han har all permission. Kenneth. Nej, han har ikke. Fuck, de er alle sammen lige pussies. Fuck, Kenneth, han er dårlig til at stave til præcis. Han skriver præcis. Hør, at Kenneth DM 2002. Admin, jeg vil gerne være en admin, fordi det er en god dreng, der passer lige præcis til mig. Jeg elsker at bygge, jeg er god til det. Jeg vil gerne hjælpe folk og serveren. Jeg er 12 år og elsker Minecraft, hvis du... Stop æbrelort. Nu holder du bare væk. Hvad nakker jeg? Jeg fik en skabs. Nej! Det er fucking dem, jeg vil have! Jeg fik også ham der den der pind. Fuck, ja. Nej, den er frozen. Det skal den. Nå. Jeg skal mig... den er på 4 sider. Serious? Ja. Nice. Jeg blev 9 dage siden bandet fra Freak Aua, som var... Vil du gerne være... Okay, prøv at læse den her. Okay, så kommer jeg op. Det var Adam. Stop din lort. Stop! Og så flyver han bare. Det er det, der ikke gør, ja. Stop! Præcis. Jeg kan også bruge den. Okay. Gå væk. Adam, din lort. Er den dørlig? Fuck, du er god til at stave. Hvad? Fuck, han er god til at stave. Godt sproget. She's fucking awesome to yes. Må man gerne bruge staven? Ja, men hvis den har frozen, skal jeg have det. Her. Prøv lige at læse den. Jeg får hjertestop, Oliver. Hey, jeg kan men jeg vil gerne være... Godt sproget. Ja, ikke? Præcis. Præcis. Det er fandme en lang en. Ja, men det er jo ikke noget ved det at gøre. Adam har bare sådan stakket armor. Jeg har lige læst det. Jonas har også en med Frozen, den må han ikke have. Han har... What? Hvad? Hvad man kan shoppe det skulderet væk? Det ved jeg ikke.
Hvem har en Champions 100? Ja, det havde Jonas Abrahamsen. Han er også Protection 10. Er det? Så ikke. Det kan vi så lige så godt sige nu. Jeg synes, det er en fin bog. I hvert fald mega meget, han har skrevet. Ja, men det synes jeg også, Men der var jo ikke flere pladser. Nej, det er lige det. Prøv at skrive, vi tænker over det. Bare Vi skriv det. skriver, han er sat på... Kan vi ikke lave en liste over dem, at hvis der er nogen, der bliver smidt ud eller bandet for et eller andet, så kan de komme ind? Nej, det er lige meget. Oliver, hvor fuck tager du det? Hvem? Nej? Nej, jeg ser. Nej, men det er fordi, at Oliver. Men så kalder jeg dig Olli, og jeg kalder Oliver. Ja. Men jeg plejer nogle gange at kalde Oliver Olli, og helt vildt. Måske kun kende dig karank. Hvordan kan det lade sig gøre? Men det er fordi, vi har brug for en masse. Når skal han være med i samtalen? Hvem? Ja, hvor er det? Hej Adam, vi sidder lige og optager. Nå, ja, det var bare. What? Jeg kan sætte TNT? Jamen det skal du ikke, du er OP. Ja. Nå, jo, det er okay. Undskyld. Jeg tror fandme, det var... Jeg ved ikke, hvorfor jeg var OP. Nej, men det er fordi, du skulle hjælpe mig. Nå, ja, det hjælper. Det er Jonas. Må jeg føje ham til samtalen? Nej, desværre. Jeg tror ikke, man måtte bruge de der stave, fordi de var for gode. Nej, det var... Det var fordi, der var frozen på. Det er fordi, at det smadrer blocks. Ja, og så kan folk få blocks. Men Oliver? Oliver? Hvad? Det er ikke dig, Oliver. Det er Oliver. Nå, ja. Oliver? Vi har fået lavet bytterum. Og så er vi også... Det er måske lidt mange ranks, vi har. Måske skal vi lige have fjernet nogen. Det kan vi gøre bagefter, fordi jeg sidder lige og optager. Altså, hvem er med i samtalen? Det er Oliver, altså ham den anden. Adam i 06. Alle tre er admin. Jeg synes bare, det skal være David og Ost som co-owner. Hvem er ellers? Christian. Ja, bare fjern ham. Krille? Ja. Men Bare gør min dårligere rank. Han kan godt være meget irriterende. Skal du være? Kan han ikke bare være admin, er bare ikke co-owner? Han er admin. Det skal måske lige stå, at du er stort admin. Okay. Siger Chris Thaj... Hvad han hedder? Chris Thaj... Hej, din luderhacker. Undskyld mit sprog. Men han er en hacker. Bruger han hacks? Ja. Er Christian med? Jo, Chris. Jamen, det har jeg ikke. Hacker Adam. Nej, det er Malte. Der står Adam. Adam er bare dårlig. Det hacker jeg. Det står Er Adam inde? Ja, jeg står og kæmper mod dig lige nu. Det er mig, der står og kæmper mod dig. Nej! Så lad os se, hvad for nogle ting vi fik så i dag. Nej! Tobias. Nej, du må godt få de ting tilbage. Skal du skråstrege Har I bag? ikke alt for gode ting? Jamen, Jamen, Det i kan jeg forhold, ikke. Nu har jeg skrevet det 2 gange i streg. sådan, Tobias, i forhold til, hvad man får her. jo. Men dem, vi bruger lige nu. Det her, Må jeg, der er mange, der er fuld diamond armor.
Og så det- er det protection, så er det Kan der så ikke være diamond armor her? undskyld. Eller sådan noget? Det er okay, det gør ikke noget. Der skal kun være... Nej, det kan jeg ikke engang. okay, det skal være en jern chestplate, men bukserne, de skal være diamond. Godt lige, det smadrer ens armor. Den der pind smadrer virkelig hurtigt ens armor, fordi når de flyver op og ned. Jeg skal lige bytte med dig. Mig? Rolig, partner. Ja, jeg har den der stav med is på. Skal du have den? Ja. Du kan bare gå ind og tage dem i min ender chest. Sige Adam. Nå, I har taget, hvad det hedder, alle ting, jeg ikke måtte have, tror jeg. Der er i hvert fald ikke nogen ting derinde, Okay. som jeg ikke måtte have. Hvem er ellers inde, som kan have en? Each. Jonas havde... Hallo, Ja, den har jeg Tobias? gerne. Lol, ham Tobias? der. Tobias, er det ikke kun Adam? Koen og Owner, som skal have Adam? OP? Ja, Og tilbage mig jo, lidt. det tror jeg. Men hvem er ROP? Så nu er der ikke flere. De skal ikke kun være OP. Lolu, Hvad? jeg har ikke oppet Jonas. Jeg er heller ikke Heller godt ikke med. mig. han er heller ikke op, er han? Jo, han Han var. har lidt. Nå, han var... Men Tobias, har du kigget i konfiggen og set, hvem det var, der gjorde folk moderator? Nej, det har jeg ikke lige kigget på. Ja, jeg blev gjort moderator. Ja, Oliver, han var jo owner, han blev gjort moderator, og der var også en som bare var fighter, som blev gjort moderator. Ved I ikke, hvem det var? Nej, Jeg tror så meget, Nej. det er ost eller sådan noget. Ja, Ost han er det må ikke... være ost. Men, det ved altså, jeg ikke. men Det jeg, kan godt skal være, jo jeg ikke ved det bare, ikke. jeg skal jo ikke beskylde ham på det, hvis det ikke er rigtigt. Nej, vi skal virkelig finde ud af, om det er ham. Og jeg hader, når Hvordan de... fanden får de sharpness 10? Det kan jeg godt simpelthen. Hallo. Skorstræk enchant, gør de. Det er fordi, de har en hel masse armor, efter Hallo. de har været OP. Tobias, hvorfor går jeg også rundt med sådan noget sharpness 40 og 30? Nå, men det er noget, men det er fordi, at vi sad, mig og Christian og Oliver og Adam, vi sad og hyggede i går. Vi PvP'ede op på det kæmpe træerne. Wow, Okay. så det er bare derfor. dig. hvor langt Det er ind der dig. på Det er dig. OP. Og det skal der Adam! ikke være. Adam, det Det Adam, kom døde. lige tilbage. Jeg giver dig lige dine ting, også de andre ting, du havde. Ups. Jeg fjernede dem slet ikke lige med clearlag. Her er dem. Her. Nu er det kun... Nu har vi 5 ops. Og det passer lige med rangsen. Har I 5? Ja. Er det op? Er det... Mener du det med admins? Nej. What? Ja, vi timer. Bam. Tak godt. Jeg skal have featherfalling 1000 sko. Ja, I skal have god til fjerfald, eller hvad fanden. Hvad er det featherfalling? Fjerfald. Du fløj op. Han fløj bare. Kan du ikke lige stoppe med at bruge den der? Væk! Okay, hvis det er sådan, vi leger. Er vi ikke team? Ikke længere. Ja. Motherfucking dying. What die? Oh, what? Hvorfor er det, jeg stadig får blocks? Får du stadig blocks? Og på den her er der ikke frozen. Jeg glemte at tage et sværd nu. Det forstår jeg ikke. Ej, Ej. jeg går ned. Så bliver jeg bare one-hittet af det så. Du er både owner og YouTuber, simpelthen. Nej. Jeg har jo fået en YouTube-kanal.
Ja, det er sandt. Og vi sidder faktisk og optager lige nu. Ja, præcis. Det er godt, ja. Perfekt timing, altså. Ja. Jeg sagde lige, hvor lang tid jeg optager. Nå, kun lige 30 minutter. Må jeg få min Okay, pinde? pinde. Uden at det bare så. Der er ikke en pinde, der er tilladt nu. Nå vel. Jeg vil lige have min sidste kill. Sådan. Yes. Så PS, hvad er det nu, den der YouTube-kanal hedder? Goalkeep PV. Må jeg ikke få mine ting tilbage inden... Jo, her. Åh, jeg tror lige. Nej. Okay, officielt er de blevet til... Au! Da. Da. Ej, hold lige ham der Jonas væk fra mig. Jonas pølseæder. Nå, jeg kan bare ændre på den nordkystborgen. Og Jonas skal også rundt med en stav. I hvert fald. Nej, Den skal den skal... Stave, Hvad? de er ikke tilladt mere. Går han ikke med en stav? Det der, det svarer du lige på, Olli. Og Kenneth Hvad? DIM, han går også med en stav. Nej, men det er... Okay, Ryan Oliver Craft, jeg kalder dig Oliver. Og så Olli hedder Olli. Eller skal det være omvendt? Det ved jeg ikke. Staver ikke tilladt mere. Det var helt, jeg kom til at klikke. Jonas går med en stav, ja. Ja, det gør han. Kenneth, og det gør Kenneth også. Inden vil sige Kenneth. Så nu har jeg Kenneth stav, nu er den død. Må jeg få mit Jeg er stof ikke tilbage? færdig med Så... Må jeg få mit stof? Du nakker. Jeg har ikke dit stof. Nå, det er sikkert. Kenneth! Oh boy. Nå, men YouTube, jeg tror bare det var det. Og så ses vi næste gang i næste video her for Go